Velkommen til LiftApp. Installer LiftApp helt gratis for enten App Store eller Google Play. Første gang du åbner LiftApp, bliver du bedt om at registrere dig som bruger. Du indtaster navn, telefonnummer og angiver, hvorvidt du ønsker at være driver eller passenger. Til sidst skal du tage et billede, så andre brugere har mulighed for at se, hvem du er. Ønsker du at anmode om at få et lift, skal du indtaste din destination. Når du har skrevet navnet på den by, du ønsker et lift til, bliver andre drivers, der er registreret i nærheden af dig, automatisk informeret om, at du søger et lift. Derefter kan du trykke See Drivers og vælge, hvilken chauffør du ønsker at køre med. Med LiftApp kan du altid ændre din status. Du kan altså gå fra passenger til driver. Når andre passagerer anmoder om et lift, får du automatisk en besked. Du vælger selv, hvem du vil tilbyde et lift. LiftApp er designet til dig, der ønsker at bidrage til en grønnere trafik.